Det er nu blevet tid til at tage imod programmets udenlandske islet. Det er bæveren Rocco. Giv ham en stor hånd. I fuck your tiny asshole. Godt. Og Rocco han kom nogle gange ind for ligesom at anmelde vores nation. I dag der taler vi jo om kultur. Og hvad det hedder Rocco? Peter Høgh har udgivet en ny bog, hans første bog i 10 år. Og den har du læst, og hvad synes du om? Den hedder Den Stille Pige. I love it. Girl is no longer stille when I fuck her tiny ass. She love it. She goes, do it, Rocco. Do it to my tiny ass. She's very noisy girl. She's exactly like Stig Rossen. I thank him. Godt, Rocco, fortæl mig en gang, kan du godt lide at gå på museum? Oh yes, Rocco, love art. Do you know the painter Van Gogh? Do you know him? Van Gogh, ja, ham kender jeg godt. Yes, he only have 1 year, Wolf. The other fell off. Because I painted! I fucked it good! I do it, Wolf! Ja, godt, der var hele den her fejring af kulturkanonen ude i Operahuset. Hvad synes du om det? I like Operahuset. Very sexy house. Do you know why opera singer goes Do you know why? Ja, det ved jeg godt. It's cause I bang her. In, out! Take it, fat lady! Take it! End of opera! Tak til Rocco! Do you know? Der har været stor tumult i dansk kulturliv, fordi Gita Nørby er blevet sur på Det Kongelige Teater. Hun har forladt det i vrede. Og når Gita hun bliver sur, så bliver hele nationen angst. Fordi Gitas vrede er det tætteste Danmark kommer på en tsunami. Hey, Wilf, I hear you talk about Gita. I love her. Ja, det er Rocco. Det er en bæver, som er med i vores show. Og Rocco, du skal ikke komme op lige nu. Jeg står faktisk her og taler om kultur og kunst. But Rocco know about art. Rocco, du interesserer dig for kunst? Yes. Do you know why Mona Lisa smile? It's because I bang her in her tiny ass. She love it, Will. She love it. Take it, Mona. Take it. In, out. Rocco, fuck. What do you call it? Nationalmuseet. In the ass. Godt. Tak skal du have, Rocco. Vi skal i gang med showet. Okay. Godt.